Nu er jeg simpelthen gået ned i børnehøjde, fordi den næste campingvogn, vi skal se nærmere på, det er en campingvogn til hele 3 børn. Og det er rigtig godt, fordi vi ser simpelthen, at der er flere og flere børnefamilier, ja, der får 3 børn, eller hvor børnene måske gerne vil have en legekammerat med på tur. Vi sidder i en af vores nye forårsmodeller. Helt nyt, der er kommet direkte fra fabrikken. Det er en Alba 497. Vi har efterspurgt, eller vi har haft flere efterspørgelser omkring at få nogle flere køjer, altså 3 køjer i vores vogn, og det har vi lavet i den her. Det er jo faktisk kun en 5 meter vogn det her, og vi har faktisk mulighed for at redde op til 7 mennesker i, fordi sidegruppen kan også reddes ned. Så der er rigtig mange sovepladser her i, og det er jo fordi vi ser, at der er rigtig mange især børnefamilier, de bruger udelivet og bruger forteltet, hvor måske ældre, de har selvfølgelig også lidt mere plads, eller dem der kun er par afsted, de har lidt mere plads ind i vognen. Så har vi faktisk et relativt stort badeværelse bag i med separat brug, så vi har en god sædegruppe, hvor vi sidder i nu. I køkkenet der har vi vores kompressorkøleskab, som er 150 liter. Der er plads til at have til en hel familie i. Og kompressorkøleskab er jo rigtig godt, fordi at, det køler, også når der er rigtig varmt udenfor. Så det er noget af det bedste, man kan få, især hvis man tager sydpå. Der er en totalvægt på 1300 kilo herpå, så den kan sådan trækkes af rigtig mange biler. Man kan også få en større aksel til 1500 kilo, så man har lidt mere lastevne. Så det er lidt alt efter, hvad man er til.